deilig, sinnssykt deilig å vinne igjen. Det var lenge siden. Ja, det er ved at være et stykke tid siden. Hvad er det, der gør, at vi holder de to point i Randers i dag? Jeg synes vi spiller stille og roligt hele kampen igjennom. Og det føles som at det måske stresser Vibor litt at vi er så rolige. Sen har Vibor også haft et tufft program her på det siste. Og jeg tror måske at de blir litt trøtte. Og vi kan løpe ifrån dem. Og hvad er det, der i vores spil fungerer rigtig godt? Forsvaret står selvfølgelig godt især anden halvleg. Hvor kommer den balance fra lige pludselig efter en kamp i Herning, hvor det ikke gik så godt? Jeg tror egentlig ikke, at forsvaret i sig har været så dårligt i det sidste, utan det er mere, at vi har spillet dårligt angreb, som har gjort, at de kan kontra. Så vi spiller egentlig en bedre angrebsspil, som gør, at de ikke kan få så mycket nærmere mål. Det er fedt. Jeg synes, det var en super god. Jeg synes, det var en super god kamp. Vi formår i dag at spille noget rigtig godt angrebsspil og holde bolden godt i gang. Og så står vi knaldgodt i forsvaret i dag og har nogle rigtig gode redninger for både Martine og Junker. Sjær, du står og gemmer dig lidt her om bag ved Line. Hvorfor lige pludselig det her? Altså sidste kamp i Herning var jo ikke så overbevisende angrebsmæssigt. Hvad er det, der fungerer lige pludselig i dag angrebet? Vi holder rigtig godt gang i bolden, yeah. Og har rigtig godt flow i spillet i dag, og vi formår for de sidste afleveringer på, som vi har manglet i de andre kampe. Der var et straffe til sidst, dog. Signe, hvordan ser du det straffe blive udført? Ja, jeg synes hun skulle have skåret på den første gang. Så er det godt, men så er det godt, hun samler den op og scorer. Så er det 50-50.